Vi skal have brugt en beretning. Erhvervsforeningen er til for medlemmerne og arbejder for, at det skal være attraktivt at drive virksomhed i Jammerbugt Kommune, indgå i Erhvervsforeningens fællesskab som medlem og drage fordel heraf. Erhvervsforeningen har siden sin start i 2007 derfor også både talt og udtrykt erhvervslivet og medlemmernes stemmer og holdninger. Som formand for Erhvervsforeningen Jammerbugt er det en glæde at konstatere, at der hos medlemmerne bredt i kommunen er en fornuftig udvikling og gang i tingene. Tak for samarbejdet i 2024 til jer, til foreningens medlemmer, til Vækst Jammerbugt, Erhvervs- og Turistrådet, Jammerbugt Kommune og de mange eksterne aktører, interessenter og samarbejdspartnere. Hvordan skaber vi balancen mellem drift og innovation? Og der har vi så været så heldige for Jakob Brix med, der er professor på Aalborg Universitet. Tak skal du have. Den er fastlåsthed. Det er jo den, vi skal arbejde med, når vi siger udvikling og innovation. Alt det gode ved at være fastlåst og være excellent, det er jo også alt det dårlige for innovation. Hov, unge mand, kvinde. Sådan plejer vi ikke at gøre i vores branche, virksomhed, afdeling, hvad end det måtte være. Og det er jo det der med at være fastlåst. Så er vi egentlig klar til at tage imod feedbacken, der kommer, måske af nysgerrighed. What got you here won't take you there. Tak. Tusind tak for, at I mødte ind til vores generalforsamling. Husk endelig at følge med på Erhvervsforeningens hjemmeside, og når der kommer noget ud på Facebook også, så få endelig lige like det, så det kommer godt ud. Og så vil jeg opfordre til endnu en gang, de her virksomhedslogoer, jeres korte præsentationer, jeres forretninger og virksomheder og jeres navn, få det sendt til Henning. Vi vil rigtig, rigtig gerne have udvidet paletten derinde på vores hjemmeside, udover de 36, som står der allerede. Og tænk lige på, at den der synliggørelse, den kommer jer til gode, det kommer også til gode, det kommer Erhvervsforeningen til gode. Tusind tak for i aften, og kom rigtig godt hjem. Tak skal I have.